AGF startede kampen bedst mod FC København i Parken i denne 15. spillerunde. Blandt andet denne store chance til Dio Williams, som bestyrelsesmedlem for AGF, Mark Riber og sportschef Brian Steen Nielsen altså kan ære sig over. Men de fik såmænd også noget at glæde sig over, for her er det faktisk AGF, som trækker første blod i den her kamp. Nando Rafael får lige lagt bolden til rette og sender den forbi både Ulrik Laursen og Nathan Coe i målet her. Der er stærkt sparket ind og resolut af angriberen. Og så lignede det altså en overraskelse i Parken. Det lignede også årets detalje i øvrigt. Prøv lige at se den her tæmning fra Kasper Poulsen. Lidt heldigt, men hvad gør det, når det virker? FC København havde altså også ting, der virkede. Blandt andet deres venstre side. Og her er det Oscar Wendt, der lægger den skræddersyet ind i panden på Morten Nordstrand. Og så kan banens vel formentlig mindste spiller altså hætte den bold ind der til 1-1. Og der skulle komme meget mere FC København, for offensivt bruddet i den grad i dag. Her er det Sanchin, som scorer kampens sidste mål på et flot oplæg fra højre siden af Sionko, som altså også bliver skiftet ind. Sanchin, som endte også indskiftningsspiller, og de to herrer afgjorde altså kampen i dag. Det bliver 2-1 i Parken til FC København.